Så kom vinteren. Langt om længe kom den støvle her. Jeg har i mange år bøvlet med at finde nogle varme støvler, som jeg synes, jeg også kunne bevæge mig i at gå i og bruge som en almindelig jagtstøvle, uden at den blev for stor og klumpet, når det var rigtig koldt. Vi tror alle sammen, vi kender det der med, at man har siddet stille i en stige i 2-3 timer i 10 graders frost, og ens tæer er bare ved at falde af. Nu er den her. Støvlen her er der lavet indbygget varmelegemer i, batteri på siden. Vi kender den lidt fra de her varme veste og undertøj og så videre, der har været. Den her, der ligger varmelegemerne på fronten. Der sidder et batteri på siden her. Fylder ikke særlig meget. Og så tænder man for varmen på den her knap her. Der findes to indstillinger af den, hvor du kan skrue op og ned for den og selvfølgelig slukke den. Den regulerer selv, når man har støvlen på, så den ikke overopheder. Den varmer lige op i starten, og så føler den simpelthen i støvlen, hvor varmt der er, og så regulerer den op og ned. Batterilevetiden er på fuld kraft, 3,5 time og op til 5,5, alt efter hvor meget den trækker. Batteriet sidder her på siden, så man kan tage det ud, man kan skifte det. Sidder lige med sådan en lille fikst stik her. Man kan tage det ud, lade det ved siden af. Man kan også faktisk lade det sidde i støvlen. Det anbefaler vi, fordi så skal man ikke bøvle med det her. Så kan den sidde der, og så sidder der et ladestik herovre. På den modsatte side, laderen er her, så sætter man den i herinde. Sådan der. Og så lader man bare sine støvler. Lader natten over. Det er en læderstøvle med Gore-Tex-membran. Det vil sige, at den er vandtæt. Man skal selvfølgelig ikke få vand op over batteriet. Får man vand op over batteriet, ud med det, få det rystet det værste vand af og få det skyllet. Men det siger næsten sig selv, sådan en batteri her har ikke godt af at blive sådan helt druknet. Den er med boresystem, det vil sige, den er lige til at tage på. Jeg kan lige vise dem, nu har jeg taget min egen på. Jeg skal ud i weekenden. Som man kan se, så fylder batteriet ikke så meget, som man egentlig skulle tro. Knappen her er faktisk ret fluks med. Den her, den er mindre i skaftet, end hvad jeg ellers har af varmestøvler. Og det her boresystem her, lige til at komme ind og ud af. Jeg synes, det her boresystem, det er fantastisk. Nu har jeg godt nok tabt mig lidt, men da jeg var oppe i det der 0,1 tons klassen, der havde jeg skulle bukke mig ned for at snøre, specielt på de lange støvler. Det her, det er et fantastisk koncept. Det er super nemt, det er enkelt og hurtigt. Bukserne ned over sådan der. Selve sålen i støvlen, selvfølgelig skridsikker og alt det der pjat, rimelig høj vrist, giver god støtte. Meget, meget behagelig at have på, sådan lidt glat. Og det, at den er med indbygget varme, gør, at der ikke er et kæmpe tykt isoleringslag, så man føler ikke, at man går rundt med de der andefødder, som ellers. Super fed støvle. Kom ind og prøv at få den på. Det her, det er fantastisk. Jeg glæder mig så meget til at have dem på i januar måned her. Tak fordi du kiggede med.